Fra frie vand. Og der er smæk på. Det er vigtigt, når du får den ind, at du bare Holder lige en stop. holder lige lidt frem. Ja, du kommer der. Okay, hold frem mig. Så kan du bare til. Ja, nu kommer en flot. Den er rigtig flot. Yes, det står bare. Godt, så har du bare strappet det. Hvor har vi hende? Vi skal lige op. Nej, stop! Nej! Satan! Fuck! Men den var der! Fuck, det var flot, nok. Godt at sagt. Næste gang så sig det tæt på. Du kan bare starte lidt op i midten. Så er det tid at roe. Ja.